Og så hver sin vej. YouTube. Fabulous. Synes det er stil. Gik det deres vej? Du var ikke af dem. Det var fordi, du blev nødt til at bakke, så bippede du. Det kunne de ikke lide. Ej, nu kommer der en løvende ud. Det kommer herover. Lige hen mod dig, Torben. Det er en stor en. Oprindeligt levede der imellem 30 og 70 millioner bisoner i USA, og indianerne var afhængige af dem. De spiste kødet og skaffede husly og tøj ved at forarbejde skindene. Midt i 1800-tallet begyndte de europæiske immigranter imidlertid at bevæge sig vestpå til de områder, hvor indianerne boede. Og USA's regering vedtog derfor en strategi, der skulle udrydde de oprindelige kulturer for at skaffe plads til nybyggerne. Det var en effektiv strategi, der gik ud på at fjerne indianernes levegrundlag, nemlig bisonerne. Og i de følgende år foregik der en masse slagtning af dyrene. Jernbaneselskaber arrangerede jagtture, hvor man skød bisoner fra togene. Det eneste formål var at se, hvor mange man kunne nedlægge. Og kadaverne? Ja, dem lod man bare ligge. Det var så effektivt, at der ved århundredets udgang kun var ca. 1000 dyr tilbage i USA. I 1894 blev det forbudt ved lov at skyde dyrene, og i dag er bestanden kommet op på ca. 400.000. Hej. 2 timer, hvad siger du? Jamen, jeg er der om 2 timer. Nej, 2,5 time først, tror jeg. Det er altså rigtig varmt nu. Ja, det er til t-shirt. Ja. Det er meget sjovt. Ja, og lige står vi lige ved siden af sne. Ja. Men der er nu lidt smattet sne. Lidt ved siden af. Nå, drengen, skal vi køre videre? Det er nogle hot springs. Hvis vi er rigtig heldige, så kunne der også være sne derhenne jo. Du måske sidde i sådan en hot pool, med sne liggende rundt om. Det kunne være lidt fedt at prøve, hva'? Det kunne fedt at prøve, ikke? Hej. Hej. Så er det helt anderledes. Ud overhovedet sne. Nej, altså det er utroligt så hurtigt landskabet skidt. Det var det flot. Det var helt rødligt. Nå, nu gik gasalarmen. Den sidder her og lyser. Vi kunne ikke rigtig lukke noget, så vi tænkte, hvad er det nu? Men det viser sig, at det er den der forlænger, eller sådan en træstik, som jeg satte i ude i inverteren. Den er åbenbart restet lidt ud, så den sidder sådan og sidder til og ikke til, eller hvad det nu hedder. Sådan. Så vi måtte lige stoppe og sikre os, at det var det. Nu kan vi lige se den fantastiske udsigt her til bjergene. Bor der lige nogen derovre? Det der så godt ud. Ja, det er flot. Og lad os se den her røde farve. Det skifter bare hele tiden. Derovre er der næsten lilla der. Det er helt rødt. Det er utroligt, hvor hurtigt det smukke landskab ændrer sig igennem vores kun 3 timer lange køretur. Hot Springs County. Oh yes, we are ready. Det siger du hver gang. Det er fuldstændig ligesom de der mænd, der siger, at de ikke kan finde ud af at ordne vasketøj og sådan noget, ikke? Ja, jeg ved det godt. Det er så dejligt, at gøre det. Jeg gør det gerne, min skat. Jeg vil gerne godt den her sådan. Værsgo. Så tager vi den derovre, ikke?
jeg lige lidt papir her. Sådan, og så skal du altså være forsigtig, du skal ned. Skal jeg lige kravle ned først? Nej. Er du sikker? Du skal ikke hjælpe mig ned. Jeg skal bare lige finde mit sted at træde. Men du får simpelthen en røv. Sådan skal du ikke holde, mand. Den kan da godt, mand. Ja. Det kan jeg godt. Det er faktisk mig, der gør det hver gang, så jeg kan nok godt. Ja. Bit med den der, og så skrub ind. Det er jo meget lettere der, hvis du holder her. Det er sådan træder. Nej, du får ikke lov til at gå bag mig igen. Du skal ikke røre bord, du skal ikke røre mig. Så skynd dig op. Nå, kom, så skal jeg lige have det der kamera. Kom. Sådan, skat. Så. Og se ind med dig. Let og elegant. Så kommer vi sådan. Så. Ja, hvor er skal du jeg dog? Dygtig. Ja, skal ikke? Jeg godt gået. Det så ja. Fint ud. Ja. Torben kan overhovedet ikke se en disse, hver gang vi kører, når det er mørkt. Og planen er altid at køre, før det bliver mørkt. Og ikke køre, efter det så er blevet mørkt. Men det bliver meget tit sådan, at vi har så travlt med alt muligt spændende, som vi skal hele dagen. Og så kører vi, når det er mørkt. Ja. Og så kan han ikke se noget af ham der, manden. Og den her, den skulle så bruges til at rense vores headlights her, som er meget dårlige. De er meget matte. De er meget matte. Og de sagde derinde, at det skulle altså kunne gøre det trick. Altså, hvis man kigger på deres billede, ikke? Så er den ene meget blank, og den anden er meget mat. Så den matte, den ligner vores. Og hvis de kan komme til at se sådan der ud, så bliver det jo en drøm at køre, når vi nu alligevel kommer til at køre, når det er mørkt. Det er skide godt, mand. Ja. Det er ikke nemt det her, for trakten, den kan ikke være i begge ender. Vi skal prøve at tage en pause nu. Hvad du? Så siger den, der er 3,5 liter tilbage. Der var 4. Den har fået godt en liter. Så får du lige lov at hive i pinden, skulle jeg til at sige. Nå, okay. Det er dit job. Jeg hiver i pinden. Det er hvad er det for en pind? Der er pinden. Det er den der pind, der er meget, meget lang. Meget, meget tynd og egentlig ikke særlig charmerende. Okay. Ja. Kan jeg få noget at tørre pinden med? Det kan du godt. Så skal jeg nok lige putte mit låg på her, så den gør sådan, som den skal gøre. Først tager den op og tørrer den af. Kan vi ikke være enige om, den kun har noget derop til? Den er i underkanten. Ja, ikke? Så var der alligevel mig, der fik lov at hive i den, hva'? Ja, nu er der en halv liter ekstra på. Ja, det synes jeg. Ja, der lugter af, siger du. Vulkanisk aktivitet. Ja, det lød som om, det var det, du sagde. Men det var så vulkanisk aktivitet. Ja. Her lugter en lille bitte smule af rådne æg, og det gjorde der også, da vi kom op på toppen af Teide. Men det gjorde der jo ikke henne i de andre, fordi der har de ligesom sorteret... Ægget fra. Ægget fra. Ja, det er rigtig godt, at det æggelugt. Det er jo heroppe fra, det kommer, må jeg. Der næsten formodet. Det er jo ikke overtrødt, det her. Det er jo ikke. Ja. Jeg kan ikke det. Ja, det er altså også varmt. Men det her, det er ikke lige så varmt. Det her vil man kunne hoppe i. Har lugt dig foran en. Men høj, hvor det stinker, mand. Ja, det må du nok sige. Huhadada. Det er varmt, mand. Det er varmt. Det kan man jo ikke gå i, det her. Det er jo faktisk for varmt, jeg til, man kan bade i. Min hal. Jeg røg kun lige her med spidsen. Vandet heroppe, det skulle være de her 135 grader Fahrenheit. Det vil sige, hvad? Omkring 60 grader eller sådan et eller andet, når det kommer op. Det er for varmt, til man overhovedet kan hoppe i det. Ja, der er vand i den. Ja, hun er også i. Lå nedad. Du kan godt hen og se den der ligner sådan en mega stor sten. Fordi det skulle sådan set være bygget op på den samme måde af, at alle de der mineraler i vandet der, det bygger sig udenpå, når der strømmer vand op ad den. Bare meget sjovt, når man kommer til de her forskellige byer, hvor forskellige alle mulige ting er. Vi kommer lige fra Jackson, hvor det hele det bare var til højre ret, og tingene de kørte, og
vi skulle ikke komme til at parkere bilen lidt for skævt eller noget. Og så kommer vi, til, ja, nærmest lige efter, ikke? Det er den næste by, vi sådan er kommet til, hvor vi har slået os ned og har sovet. Og der er det hele bare totalt laid back. Det er, vi aldrig har været på en McDonald's, hvor de var, vi skulle have noget mad meget sent i går aftes, det blev McDonald's. De var et kvarter om at lave maden, og så havde de glemt det halve, og altså, vi kan høre det på dem alle sammen. Selv betjenten, han sagde, ja, her der, det er et roligt tempo. Men der er gode udsigt. Ja, du nævnte jo lige før den der forskel på Jacksons og den her Thermopolis by, hvor det ene det bare er 2020, og det andet det er sådan meget mere, ja, ikke, vi når det nok alt sammen. Men vi har haft det fedt i begge byer, og det har været så sjovt, fordi vi får en masse positivt ud af hver måde. Her der har de for eksempel haft så fantastisk god tid, så udover vi var henne et sted, hvor vi fik billig propan, og det var super fedt, så kørte vi lige bagefter hen til der, hvor de anbefalede os at få kigget på olie og noget til bussen, fordi den travnede ligesom noget ny olie. Og der gav de så lige tid til at komme ud og kigge på bussen. Der var to forskellige mand ud og kigge på bussen, og vi har fået, så vi kan pudse lygteglas, og vi har fået helt olie på. Og det er bare smadret fedt, og smadret hyggeligt i øvrigt. Men prøv lige at tjekke det her ud. Der står soak, swim, slide, welcome. Det er skide ærgerligt alt det her, at der er så meget af det, der er lukket. Prøv lige at forestille jer sådan et vandland med varmt kildevand, så man er fri for alt det der klor og alt det andet tjav, som man altid skal. Varmt kildevand, og så samtidig rutsjebaner. Ja, det havde været sjovt, hvis det havde virket. Det havde det bare. Jamen, så må du skynde dig. Vi har fundet sådan en, ja, jeg ved ikke engang, det hedder en sten. Det er jo en masse mineraler, der er blevet bygget op af det der vand, der løber ned af det. Og det er fordi, når det varme vand det bliver kølet ned, så udfalder alle de der mineraler sig. Ja, man kan se, det er blødt, det der sidder yderst her. Men så sætter det så åbenbart fast, hvis der ikke er nogen, der render og tager det af, ligesom jeg gør. Det er varmt. Det er sådan en fislunken. Prøv lige at se, så er der sådan helt hvidt derinde. Det ser faktisk meget godt ud. Det er da lidt sjovt. Det herinde, det er helt tørt. Smagte du på det? Nej, det gjorde jeg ikke. Se, de levende, de dyr. Der kravler på det, fordi det er sådan mellemvarmt. Det er dejligt, så de lever på alle de der mineraler der. Ej, den er kæmpestor. Det er vist ikke mere end et par hundrede år, den har været om at blive så stor. Det er lidt vildt. Godt nok kort tid. Godt nok lige tid. Ja, til at vokse så stor, bare ved at små mineraler sådan udfælder. Og så har jeg også her er den natøjst. Så må den jo ligesom bygge sig ud af alt efter, hvor de er der, fordi hvis der så kommer vand ned ad den her side, så bygger den sig ud af der. Når den så er blevet for stor der, så løber den ned nogle andre steder. For der er nogle steder, hvor der er helt tørt, og nogle steder, hvor der er. Og lige så dejligt varmt, som var i går aftes. Dejligere. Ja, det er godt, hvad jeg skulle i alligevel. Det er meget behageligt. Ja, det er sådan en lækker temperatur, det der at hoppe i. Ja. Ej, det var skønt. Og det er dejligt varmt i dag. Jeg tror, de har lået omkring 31 grader. Mm. Og vi er i midten af maj, lige over den 18 eller sådan noget. Ja, det er skønt. Der er ikke noget bedre, end at ligge inde i soveværelset om morgenen. I solskinnet. Og med nedrullede vinduer. Så, vi har ikke tid til det her. Konkurrencen er i gang. Største bølge. Okay. Nej, den er kommet længst. Den er kommet længst? Okay. Og så er det 1, 2, 3 nu. 1, ja. 2, 3 nu! Jeg kom hertil. Vi
Det går bedst for Milo, når han hopper efter at hoppe længst, og du hopper efter at lave størst bølge. Og så kommer du ikke så langt. Milo, han kommer langt. Må se, hvor langt du kan komme. Du kan ikke komme længere end mig. Vi har været inde, vi har nu taget den første overnatning på en campingplads. Det er en god oplevelse, det er fedt. Vi fandt ud af, at der var inde i prisen, både så vi kunne fylde rent vand på tanken, vi kunne smide vores spildevand, vi har internet, vi har el. Det kan vi så ikke så godt finde ud af at bruge, fordi vi har ikke noget kraftkabel, fordi vores bus er slet ikke lavet til, det var meningen. Så vi kører på nogle forlængerledninger, men det gør lige, at man får, så der kan få lov at køre nogle af alle de der store strømslugende computere, vi har. Det er meget fedt. Og så det allerbedste af det hele, som Milo står nede i lige nu, det er, at der er varme bassiner. Her er det første her, de er rigtig, rigtig store. Det er jo simpelthen ligesom en swimmingpool. Der er ikke en vand. Grader, vil jeg tro. Og det næste bassin, der er dernede, det er måske 40 grader. Så de er ikke lige så varme, som de varmeste, vi var henne ved her sidst. Men de er voldsomt lækre. Vi var i til klokken, den var 10:15 i går aftes i mørket her, hvor der kun er en lille smule lys. Og det er bare fedt. Og så i øvrigt, så kostede det $44. Jeg ved ikke, om det er ekstra billigt, fordi der er fordi der er coronavirus. Der er i hvert fald lukket for deres baderumsfaciliteter og sådan noget, men det kan vi jo være ligeglade med, for det har vi i bussen. Og så koster det $44, og så ligger vi med en fri plads imellem alle vognene. Jo nok på grund af det her coronavirus, så vi har faktisk lidt mere plads, og vi bryder også ikke rigtig om det der sild i en tynde ting. Og så har de været over at tjekke. Det er meget smart, at der også er tørretumbler her, fordi vi har jo vaskemaskinen og bruger alt vores vand på det. Men her der er faktisk, så man kan vaske tøj for en tier. $1.25. Og så er der tumbler også, så vi skal lige have givet vores håndklæder og vores sengetøj. Det hele skal lige have en tur, når vi nu er her. Og så skal vi ellers hive en masse strøm ud af dem, så vi kan få lavet noget YouTube. Ja, men nu er jeg også i vandet. Far, lækker. Okay. Jeg kommer også op nu. Du var bare så længe om det, så jeg gad at stå over ind. Mor, kom op nu. Flyvende op af bassinet. Ligesom hun plejer, ikke? Nej, jeg kan ikke bære dig. Kylde-rylde, du. Jeg kan holde noget for dig. Skal jeg holde noget for dig? En t-shirt? Nej. Bare håndklæde rundt om dig. Det er en ekstra. Hvor er min vand? Hvor er sin vand her? Every boy, every girl, yeah, yeah. Follow your dreams, let them lead, let them guide all you do, let them see you. Og Mark Kane, jeg tror måske,